skal starte med at træne med at være alene hjemme, så ikke være væk ret lang tid. Altså 5 minutter første gang kun. Eller det. Altså ikke når at blive det, og ikke når at gå tilbage, så kommer du. Ja. Og så sørg for, at I har masser at være beskæftiget med, når man går.